Velkommen til Kunst på Øen på Øens TV. Vi er på Gudhjem Museum, vi er gået indenfor, for her i efterårsferien og lidt ud over, der har Gudhjem Museum en meget, meget fin udstilling med maleren og tegneren Tryde. Og jeg siger bare Tryde, fordi det er sådan, de fleste kender ham. De fleste, der har en eller anden forbindelse til Christiansø, de kender Tryde. Og så har han også haft en stor indflydelse på mange malere, som har tilknytning til Bornholm og Christiansø, fordi at han simpelthen holdt kunstnerkoloni på Christiansø. Men nu har museet her altså valgt at fokusere på hans portrætter, fordi det var det, han var rigtig god til. Han har lavet en stor samling af portrætter. Og han har også lavet selvportrætter, og jeg står foran en forstørrelse her af et rigtig flot selvportræt. Og der kan vi sådan fornemme lidt, hvad for en type mand han var. Han var sådan en viking. Han var både sportsmand og globetrotter og i det hele taget en eventyr. Udover at han altså også var maler og tegner. Og han bliver beskrevet i nogle af bøgerne som, at han er rødhåret. Han har i hvert fald haft sådan et rødt skær i hår og skæg, fordi det var det, man kendte ham på, og han har haft nogle intense øjne. Han hedder fulde navn Johan Frederik Tryde, og han blev født i 1882 i Rønne, og så døde han i 1967 i Paris. Og begge steder er jo kendetegnet for hans liv, fordi han voksede som sagt op i Rønne og kom senere til Christiansø, men han rejste altid meget og var meget i Paris, og der endte han så altså også sine dage i 1967. Han blev gift med en væver, der hedder Thora Alstrup, og det holdt altså ikke så længe, fordi at han var en eventyr, og han havde uro i blodet, så det der med sådan familie og daglige pligter, det har nok ikke ligget så meget til Tryde. Så de var kun gift i 4 år. Men de fik en datter, Gert, og det er Gert Tryde, der har samlet hans portrætter, og som har skænket portrætterne her til Gudhjem Museum. Gert er nu også død, så der er mange af de her portrætter, der er unavngivne. Der er sådan en hel liste her over alle de portrætter, der er her på Gudhjem Museum. Men de er altså unavngivne, mange af dem, men det gør ikke portrætterne ringere. Han havde en utrolig evne til at fange folk og skitsere dem, nogle gange næsten over i karikaturen. Og på Christiansø, der boede han først et andet sted, men han flyttede sig ind i det, der var det gamle bryghus, hvor der var god plads, og det var blevet, på det tidspunkt var det blevet kaldt Bella Vista, og det hedder det den dag i dag. I Bella Vista, der inviterede han altid gæster. Der var altid, om sommeren var der masser over natten, og det var ikke bare sådan en enkelt kunstner eller to. Der kunne godt komme et helt hold sportsfolk. Der er en beretning fra Arne Madsen, der også selv malede om, at han var på et bryderhold. Og en sommer, der var der både et bryderhold og nogle folkedansere, og de blev alle sammen indlogeret i Bella Vista. De sov på gulvet og Tryde lavede kaffe til dem alle sammen. Men han var en mådeholden mand. Han havde en arv, så han kunne leve det der liv og tage afsted og rejse, når han ville. Men det var ikke luksusture, han tog på. Han tog sin cykel, altså han tog sin robåd og roede fra Rønne til København. Eller han tog sin cykel. Han havde sådan en cykel med hjælpemotor på, og der tog han altså til Paris. Og han havde en idé om, at han skulle op også helt op nordpå til den nordlige polarcirkel. Tog han også sin cykel med hjælpemotor. Men desværre så havde han ikke så god forstand på motor, så da motoren satte ud, så cyklede han resten af vejen 5.000 km. Han tog også afsted i kajak hele Østersøen rundt. Det var hans projekt. Det tog flere år. Men altså, han var typen, der bare han havde sin eller singleskold, eller hvad det hedder, i hvert fald sin enmandsbåd og en presenning. Og så kunne han sagtens klare sig, også om vinteren. Og det var jo ikke sådan lige det nærmeste Østersø. Han tog videre lige hele Østersøen rundt. De baltiske lande, Åland og så videre. Og ikke ufortjent, så blev han jo så også medlem af Eventyrenes Klub. Han skulle også være god til at fortælle historier.
Men tilbage til hans kunstneriske virke. Han startede faktisk med at læse medicin. Men så blev han syg og opgav det. Senere så kom han på teknisk skole, og så kom han rent faktisk på Det Kongelige Danske Kunstakademi, hvor han gik fra 1913 til 1915. Men han malede oliebilleder, også oliemalerier, og der er nogle eksempler her, vi skal kigge på. Men han er ikke blevet særlig krediteret for eftertiden for sine koloristiske billeder. Altså faktisk vil jeg nærmest sige, at altså, der står flere steder om ham, at han aldrig rigtig fik styr på farverne, og derfor så er han mere anerkendt som portrættegner. Men hans liv og virke, også på Christiansø, det er jo et kunstværk i sig selv. Han var som sagt ivrig sportsmand, og især svømmede han meget, og han sprang ud fra badebroen. Men jeg har også hørt fra Lone Køje, som er Henning Køjes datter, at hvis han synes, at han og hans gæster de skulle have lidt mere udfordring, så byggede de der bare en sidebro på den der bro, der går fra Christiansø til Frederiksø. Så lavede de udspring derfra. Man kan læse noget mere om ham i Tage Foss' bøger også. Tage Foss, der var læge på Christiansø i mange år, der kom han selvfølgelig også. Han jo som sagt var en rimelig mådeholden mand. Han drak heller ikke spiritus, og så han var ikke den, der hang på kronen, selvom han selvfølgelig har et skjold på kronen på Christiansø. Men han kunne godt lide te og æbleskiver, som han også serverede for kunstnerne i Bella Vista. Og så om vinteren, så synes han ikke, det var nødvendigt, og det var da ikke nødvendigt at fyre. Så han havde sådan en læderrustning, skriver Tage Foss, så han havde sådan en lædertøj på, som han så kunne holde varmen i, og som altså, det altid knirkede, når man besøgte ham om vinteren i Bella Vista, hvor der åbenbart har været iskoldt. Vi ved godt, hvor koldt der kan være på Christiansø om vinteren. Så en spændende mand, og vi skal kigge nærmere selvfølgelig på nogle af hans portrætter. En af dem, som kom over til Christiansø og faktisk begyndte at male hos ham, det var Henning Køje. Henning Køje, som jo også lavede viser, som vi har lavet nogle programmer om her på Øens TV, er den fine udgivelse, der er kommet med Henning Køjes viser. Men han var jo også først og fremmest maler. Så hvis vi starter ude i gangen herude, der er der faktisk et portræt af Henning Køje og hans hustru Rose. Og herhenne i hjørnet, der er lidt genskin fra alle de vinduer, men jeg tror godt, vi kan se, at det her, det er et portræt af Henning Køje. Jeg skulle godt nok tjekke her for at genkende, at det er Henning Køje. Vi har mange gode billeder af ham med harmonika, men det her, det er altså Henning, som han har malet i 1939. Og det her er Henning Køjes hustru, Rose Køje, og det er malet i 41. Han har jo en rigtig god fornemmelse trydet for at få udtrykket, se nu bare Roses øjne her, hvor smukke de er. Og nedenunder her, der har vi en anden kunstmaler. Det er Carl Georg Larsen. Jeg læser lige op, hvad der står her. Der står, at Carl Larsen fik kun 20 år gammel et lyngennembrud med maleriet Trappegang, der kom frem på den skandaleombruste kunstnernes efterudstilling i 1917. Han havde dette billede formået at forene en række tidens nye strømninger i en indtagende gådefuld helhed. Christiansø-lægen Tage Foss brugte dette maleri på forsiden af sin sidste erindringsbog, Fejemøg fra Parnasset. Og Carl Larsen selv, han malede både på Bornholm og Christiansø. Tryde kom jo til Christiansø i 1917 og havde den som sagt som base i hele 50 år. Så selvom man ofte drog ud på forskellige ture, så vendte han jo altid tilbage til Christiansø. Henning Køje, han blev så også så, eller nu peger jeg forkert, Henning Køje, han blev jo så begejstret for at være og være på Christiansø, og han kom derover som ganske ung. Så
Så han vendte, blev ved at vende tilbage, og han bosatte sig hos os derovre med sin familie og senere sammen med sin hustru nummer to, Grete Kusk, som vi jo har snakket med os i forbindelse med udgivelsen af hans viser. Men vi skal kigge på nogle andre typer portrætter, som Tryde har lavet. Ja, her der står vi ved tre portrætter af unavngivende personer, men de giver jo et godt billede af Trydes interesse for de mennesker, han mødte. Han var altid meget optaget af ansigter, og da han jo også var en globetrotter, så har han jo mødt mange forskellige folkeslag også. Han har rejst til ud over. Han var meget i Paris, hvor han også studerede malerkunsten. Så har han også været i Spanien og Nordafrika. Vi ved ikke præcis, hvor han har mødt disse fine personer, men det kan jo lige så vel være i Paris som alle mulige andre steder. Men han har, jeg synes, han har sådan en meget, sådan en meget ærlig måde at portrættere dem på. Jeg synes virkelig, man får et indtryk af mennesket inde bagved, og ikke blot som en, altså for en bornholmer har det jo dengang været mere sjældent at møde mørkløde mennesker, men han ser hver enkelt som et individ, og får deres specielle karakter at trække frem. Jeg synes, at de her tre portrætter, de er helt enestående. Her der er en af de navngivende i den her udstilling, og det er kunstneren Axel Emil Krause, som både tegnede og malede, og som især også gik op i at lave sådan nogle folkelivsskildringer. Han har sikkert også inspireret nogen Tryde. Han var også skribent. Men jeg synes lige, vi skal kigge også på nogle af Trydes kvindeportrætter her. Det ene fra 45, det andet fra 53. Der var ingen tvivl om, at han holdt af at portrættere kvinderne, men han gør det på meget forskellige måder også. Hende her til højre er jo næsten sådan helt ung og jomfruelig og rødkindet. Og så har vi den lidt mere mørke, sanselige her til venstre. En anden historie om Tryde er også, at han dyrkede jo kroppen og det naturlige, og svømmede og cyklede og roede. Og han har sikkert også dyrket kvinderne, men han sørgede for, når han havde alle de her unge mennesker boende hos sig i Bella Vista på Christiansø, så lå pigerne i den ene ende af hytten, eller bryghuset, og drengen i den anden, og så sov han selv i midten, sådan, så der var ikke sådan noget upassende hanky-panky der i Bella Vista, når det var ham, der holdt kolonier. Så det synes jeg var en meget sjov lille historie også. Men lad os kigge på nogle flere af portrætterne. Og her har vi flere af de her udtryksfulde portrætter af forskellige personer. Et sådan meget fint, pastelagtigt et her, der han er identificeret, det er lærer Jørgensen fra Ibsker. Står der i hvert fald her i mit katalog. Og der vil jeg lige læse den lille historie, de har med op, fordi ja, det er jo lidt sjovt, når det nu er, at vi laver kunst på øen. Sammen med to andre lærere anmodede lærer Jørgensen kort efter jernbanens åbning, om det var muligt at komme ud og køre i tog billigt sammen med deres elever, som der står skrevet i de gamle DBJ-analer. Jørgensen skulle selvfølgelig en tur til Rønne, så han kunne vise rundt på museet. Tænk, hvilken oplevelse lærerne ville give deres børn. For første gang i livet en togtur. Og det er jo sjovt også lige at bemærke, at det også var en kunstnerisk og kulturel oplevelse, at de lærere ville give deres elever, så de kunne komme på museum. Desværre ved vi ikke, hvem er denne udtryksfulde kvinde her er. Sådan en femme fatale fra 40'erne. Og sikkert også provokerende herretøj der, herrekasket og en smøjt næne mundvig. Men vi ved, hvem denne kunstneriske herre er.
på et portræt fra 39. Det er nemlig Bertil Sjöberg, som jo er, også er en kendt kunstner, der har boet og virket på Bornholm, og som var inspireret af impressionisterne og også Pierre Bonnard. Så det kan være, at Trude har netop givet den en ekstra gang kunstnerisk kul her for at få udtrykket frem hos Bertil Sjöberg. Her er flere af Trydes kvindestudier. En dejlig, sanselig kvinde herovre, fra, som han har malet i 40'erne også. Og man kan se på den her, som er jo mere et modelstudie end egentlig et portræt, at han havde jo i hvert fald i høj grad styr på sin anatomi. Så den der med, at han ikke skulle have lært noget på akademiet, når han studerede nede i Paris, hvor han jo var på Académie de la Grande Chaumière. Mener man i hvert fald. Det er jo noget med, det ikke er dokumenteret, men altså, hvorfor skulle det ikke være rigtigt? Han har da i den grad både styr på formerne og også på farverne her, synes jeg. Han slår sig også lidt mere løs i farverne her, er endnu en af hans mørklødede modeller. Men dengang havde man nok sagt nære rene, uden at det var forkert. Som er for 60, og der slår han så også lidt løs med i nogle farver sammen med portrættet her. Og hun hænger ved siden af en forfatter her, og det er Anker E. Kofod, lyder bornholmsk, og han skrev der også Christian Søs historie, og det var så også ham, der kom til at skrive Trydes nekrolog Jul på Bornholm i 1967. Her er der to portrætter af en anden kunstnerkollega. Det er Mogens Magnussen. Det her er lavet i 44. Og hans hustru faktisk boede på Christiansø oven på skolen i forskellige år. Og Mogens Magnussen er først død i 2009. Og faktisk så lever hans enke Dominik. Lever stadigvæk, og hun kommer stadigvæk på besøg på Christiansø. Hun er nu 92 år gammel. Det var ikke kun folk, han mødte, og kunstnervenner, som Tryde malede. Han har også malet tegnet sin familie. Det er jo kultegninger. Og her der har vi hans søster, som man bare ikke ved, hvad hedder. Her har vi Trydes mor, Katinka Christine Josefine Tryde, og her Trydes far. Han hed Eckert Christoffer Tryde, og han var adjunkt, og han har også været museumsleder i mange år, altså også en kulturelt interesseret mand. Og man kan jo godt se, hvor Tryde har fået det statlige blik fra. I det her lille hjørne af Gudhjem Museum, der har de helliget sig de få oliemalerier, der er udstillet. Og det starter med et portræt af en fra familien. Det er også en Tryde, men jeg ved ikke præcis, hvem hun er. De andre billeder her, de har været udstillet. Dunken og modellen her på kunstnernes efterudstilling. Og han har en den her specielle stil med, at det er ligesom om, at de ikke når helt sammen, strøgene, så man kan skimle lærret inde bagved. Og hvis man sådan hører, hvad der er skrevet om ham fra eftertiden, står der for eksempel i Weilbachs kunstnerleksikon, trods tæt kontakt til en række af de betydeligste Bornholmer-malere, fastholdt han både i landskabsmaleriet og i opstillingerne en lidt svulstig, senimpressionistisk form i en usikker og til tider voldsom kolorit, skriver Lars Kjærhus Møller. Og så står der også, Tryde havde svært ved at forlige sig med oliemaleriet. Han dyrkede det med noget aldrig at få et fortroligt forhold til farverne. Og helligede sig så meget mere portrætterne. Men jeg synes nu jo nok, at man kan se, at han helt uden påvirkning har han jo heller ikke været fra
for malerkollegaer og venner. Altså, jeg kan da godt se i modellen der, at, at han også har omgået så kendt en som, som Veje. Og hans, hans tyrehoved her, er jo, der får han jo så også brug for sin portrætteringskunst, fordi jeg synes, at det er blevet meget, et meget udtryksfuldt tyrehoved, hvor han også bruger farverne på en, på en speciel måde. Jeg kan da også set, at der har været, der har været nogle billeder, også på Brun Rasmussen, nogle landskabsbilleder, hvor han, han har sin, sin, sin helt egen stil. Men det er altså, men det er altså portrætterne, at, at han først og fremmest vil blive husket for, som sagt, sit liv og sin gerning. Her der kan vi jo så se, hvor det er i hvert fald. Det er Lille Tårn på, på Christiansø i en akvarel. Og her, der har vi et portræt til af Rose Køje, altså Henning Køjes første hustru, hvis børn jo stadigvæk bor her på øen, og jeg har, har snakket med Lone, som har fortalt, at hun, at hun mødte den store mand dernede på, på badebroen. Altså som hun sagde, at børnene dengang, de boede jo altid på badebroen på Frederiksø, og, og der kom Tryde så med sine, med sine gæster og, og lavede udspring dernede fra. Men han var som sagt også en ivrig roer. Og der er en, en sjov historie i Tage Fosses bog om, at nogle af, af hans malervenner, som han jo også har været med til at få, få til Christiansø, her blandt Gitz Johansen, de stod nede i Paris på Pont Neuf og kiggede, og så kunne de se, der kom sådan en, en lille båd med en lille laterne, roende. Og det var, der var et blus med en lille primus, der stod og kogte med en pølse i. Og så, så, så kunne de sådan se på os og sige, at det må være Tryde, der kommer roende der. Og ganske rigtigt, så kunne de se hans røde hår i lågen. Det var selvfølgelig, der var ikke andre end Tryde, der kunne finde på at ro afsted på scenen og koge en pølse imens. Så der findes mange gode historier om den gode Tryde. En anden kunstner, som han også portrætterede, det er Henrik Bæk, der hænger her. Der er nok nogle af vores, vores ældre seere, som vil genkende denne mand. Han var jo en stor filmstjerne. Det er Angelo Brun, som spillede i utallige danske film. Han spillede i Morten Korch-filmen, De Røde Heste og Morets Melodi, og der er en lang, lang liste af kendte danske film, som han spillede med i. Men han kom ofte på Christiansø og, og var også hos Tryde, men han, han var lidt gladere for, for livet på, på kroen og sad der, hvad Tryde jo ikke gjorde. Men han begyndte faktisk også selv, hvad færre måske ved, så begyndte han også selv at prøve at male, når han nu var over at stresse af på Christiansø, hvor han jo ikke blev overfaldet af alle mulige fans, som han gjorde, når han var i København og omegn. Så han begyndte også at male sammen med Tryde, og var faktisk helt god til det efter sigende. Jeg har ikke selv set nogen af de ting, han har lavet. Men det er i hvert fald nogle vældigende, genkendelige portrætter af Tryde, har fået lavet af sin gode ven, Angelo Brun. Tryde var måske ikke den, der sad og drak en masse øl på kroen, men han elskede at danse på flisen og på månen, som man jo stadigvæk gør det. Og han havde også en grammofon, så når kunstnerne sad hos ham der i Bella Vista, så spillede han på sådan en gammel rejsegrammofon med en lidt slidt stift. Og der blev blandt andet spillet Evert Taube, som jo har inspireret Henning Køje så meget til sine viser, og som stadigvæk bliver spillet flittigt på Christiansø. Så jeg tror, vi vil slutte af her, og så bare tage et kig rundt på de utrolige forskellige portrætter, som Tryde har lavet. Altså, der er jo alle mulige forskellige udtryk, som vi kan både spejle os i og genkende.
Og som sagt er der rigtig mange af dem her, der er unavngivende. Og hvis nogen af jer, der sidder og ser den her udstillelse, tænker, jamen det der, det er da ham der, som vi så dengang, vi var på Christiansø, eller hende, som vi kender fra Rønne eller Paris, så giv os et præg her på Øens TV, så vil vi lade det gå videre til Gudhjem Museum, fordi de vil rigtig gerne have registreret flere af Trydes portrætter. Men det var i hvert fald en spændende rundtur her på museet, og vi håber, at I har synes, det har været lige så spændende. Husk, at I kan se de tidligere programmer på Facebook-siden Kunst på Øen, og de ligger alle sammen på YouTube. Så følg med og kom igen en anden gang. Tak for nu. Jeg synger vemodigt om kærlighed, når himmelen gløder og sol går ned. Men strengene får så vemodigt en klam, for jeg synger om tvinde på samme gang. Lili og Anne-Marie, kærlighed, poesi, alting er forbi. Lili og Anne-Marie. Min Anne-Marie boede modent og fjong, med stålvask og fliser og solbalkon, hvor hun dyrkede flux og geranium, og hun ejede en pæn lille pengesum. Lili og Anne-Marie, kærlighed, poesi, alting er forbi. Lili og Anne-Marie. Min Lili var også et godt parti, skønt huset var trist, som hun boede i. Men hun havde et blændende solskinsmil, og hun ejede en beigefarvet folkebil. Lili og Anne-Marie, kærlighed, poesi, alting er forbi. Lili og Anne-Marie. Og oppe på Anne-Maries solbalkon, der kiggede jeg stjerner på min façon. Og natten var ladet med sød romantik, men det var dog til Lili min tanke gik. Lili og Anne-Marie, kærlighed, poesi, alting er forbi. Lili og Anne-Marie. Hver søndag så kørte jeg mange mil fra byen med Lili og hendes bil. Men tankerne vendte bestandigt retur hjem til Anne-Maries søde pin-up-figur. Lili og Anne-Marie, kærlighed, poesi, alting er forbi. Lili og Anne-Marie. Men bedst som jeg følte mig glad og fro, så gav de mig løbepas begge to. At pigernes sind, det er svært at forstå, så nu går jeg bestandigt og tænker på Lili og Anne-Marie, kærlighed, poesi, alting er forbi. Lili og Anne-Marie. Her er vi igen, vi har penge på lommen, og her tager vi vente og leve en kaj. Vi er stampet et døgn med en kugle i fjeset, men kursen var fin, for jeg stiger mod dig. Så kort som et nu, er en sommer af elden. Jeg kommer og stanse, før vi skal på vej efter penge til skat og terminer og skidt og en gylden ring til dig. Ja, livet er dejligt, hvad siger du, Ellen? En bukkende rejs jeg som en. I morgen før hanen har galt, min ven, så danser jeg Østersøvalsen igen. Så runder jeg månen derude og sender en hilsen til dig. Ej. 3/4 tak mod din rulle. Digge-dagge-dagge-digge-dagge-digge-dagge. Og nu skal nyaller grunde vis banke. Ja, livet på bølgen er lykke og kvæl. Måske går man ud